Og jeg undskylder mange gange, hvis det lagger rigtig meget. Nu kun er jeg dårligt internet lige pt. Men kom med nogle udfordringer til mig, fordi jeg vil gerne lave sådan nogle udfordringer. Og så vil jeg blive meget glad, hvis I gad at komme med nogle forslag. Så ja. Så skriv nogle kommentarer nede i kommentarfeltet, og nej. Bare rolig. Du skal nok dulles. Ej. Men ja. Ja. Okay, jeg har rimelig godt net. Bare computeren. Ja, men jeg tror, at jeg... ja, skriv nogle kommentarer, hvad jeg skal prøve. Det skal være noget sådan. Så er det makro. Nej, gå væk. Nå. Hej hej.